Jeg ved ikke, om det virker endnu. Så, nu virker det endelig. Jeg skulle lige finde ud af, hvordan man gjorde det her. Det nye. Ny computer og alt muligt. Men det ser ud som om, det virker. Øhm, Måske. Okay. Virker det nu? Det ser sådan ud. Ja, men velkommen til. Jeg har ikke tænkt på baggrund og sådan noget her på videoen, men jeg havde bare lyst til at lave en fjernhealing med de åndelige læger. For det var så længe siden, og jeg havde virkelig lyst til at lave en fjernhealing. Så uden for meget snak, så vil vi bare gå i gang. Og jeg ved jo ikke, hvordan det bliver. Jeg skal lige have den der væk. Sådan. Jeg ved ikke, hvad det er, der dukker op, men du kan i hvert fald bare sætte dig til rette eller lægge dig ned, og så bare være modtagende. Og hvis du har lyst, kan du enten skrive i kommentaren, eller bare tænke på noget, du gerne vil have belyst i dag, og eventuelt healet. Det kan være alt muligt. Er lyden okay? Det håber jeg, den er. For nu tænker jeg bare lige, at vi går i gang. Jeg skal lige rykke mig lidt her. Katten sidder hernede og er med. Så ja, men skal vi ikke bare starte? Du kan lukke øjnene. Kan man høre, at Ellie spinder? Den spinder i hvert fald rigtig højt. Den nyder at sidde her og være med. Så ja, du kan lægge dig ned, eller sidde, det har jeg lige sagt. Og tage et par dybe indåndinger. Og så vil jeg åbne for feltet og for de åndelige læger. Så bare vær åben for det, der dukker op af følelser. Måske vil jeg sige noget undervejs, måske vil jeg ikke. Jeg ved det ikke endnu. Men i hvert fald vil jeg starte energien og healingen nu. Uanset hvad, så skal jeg nok sige, når det er slut. Det er sådan cirka 15-20 minutter, tror jeg. Der er allerede en stærk energi, der åbner sig. Sådan et stort, hvidt lys fra universet, der kommer tættere på, eller det åbner sig indenfra og ud. Der er allerede rimelig intensivitet omkring hjerteområdet. Og en masse følelser. Følelser, der gerne vil mærkes. Bare lad dem flyde igennem. Eller hvis du har lyst, så kan du mærke, hvad det er for nogle følelser. Det er ligesom om, der bliver spredt sådan et stort
dejligt, varmt, trygt tæppe omkring os alle sammen. Sådan hen over skuldrene. Sådan rigtig putteagtigt og trygt. Sådan en virkelig dyb omsorg. Alt det vi tit har længtes efter. Bare der er nogen der vil komme og holde os, kan vi nogle gange have tænkt. Det sker lige nu. Den varme og bløde energi fra tæppet og fra alle de åndelige læger og hjælpere og guider. De er her nu for at holde om os og putte os og berolige os. Nogle gange kan nervesystemet godt være overaktivt. Det kan der være mange grunde til. Uanset hvilken grund det er, så kan vi nu bare modtage den her trygge omfavnelse af healing, der går dybt. Det er lige før nervesystemet det vibrerer og dirrer. Og det gør det, når det giver slip. Når der er traumer og ubehag og anspændtheder, der løsner sig, så kan kroppen godt finde på at ryste. Det forløser. Så bare lad det ryste, hvis din krop har lyst til at ryste. Og hvis den allerede gør det. Bare lad den gøre det. Det er en god ting. Der bliver også løsnet noget omkring kæberne. Kæbeledene, som om de har holdt en masse spændinger inde i lang tid. Nu kan de endelig få lov til at give slip. Det kan også være noget, vi ønsker, vi havde sagt. Det kan vi sagtens sige ud i rummet. Energien holder os. Den suger alle usagte og sagte ord til sig. Den kan rumme det hele. Bare lad det hele give slip. Det er som om spændinger bliver løsnet videre fra kæberne helt om i nakken. Alle nakkevivlerne. Og også frem mod halsen, hvor der kan være mange ophobede spændinger også. Der kan være noget gråd, der gerne vil ud. Bare giv slip. Lad kroppen hulke, eller græde, eller bare lad tårerne strømme, hvis det er det, der er brug for. Det kan også være, at du ikke mærker præcis det. Bare sid og mærk, hvad du selv mærker. Energien arbejder præcis, hvor der er brug for den. Jeg får sådan en følelse af, at der er sådan en følelse af en form for svigt. Det kan både være en gammel følelse, men også noget sådan for nylig. Men i hvert fald sådan en følelse af svigt, der kommer op til overfladen. For at blive mærket, for at til sidst give slip.
Og i det her felt og den her energi, så går det utrolig hurtigt. Det slipper lige om lidt. Husk at trække vejret. Og bag ved det her svigt, følelse af svigt, så ligger der også noget dyb sorg. Det kan være rigtig gammelt, endda fra tidligere liv. Det kan være kollektivt og individuelt. Tiden er klar til at slippe det nu. De åndelige læger, de hjælper med at give slip på alle de her følelser. Nogle af dem er lidt mere sejlivede. Men med lys og kærlighed og healing vil de give slip. Der kan komme sådan nogle bølger af rystelser igennem kroppen igen. Du kan strække kroppen og bevæge den, hvis det er det, du føler, den kalder på. Der kommer nu fokus ned på solar plexus og mellemgulvet. Der hvor det så tit kan spænde til og gøre, at vi ikke rigtig føler, at vi kan trække vejret helt dybt. Som om det er sådan en stram elastik, der ikke er fleksibel, så vi kan få luft helt ned i maven. Det kan nogle gange være sådan en beskyttelse af vores personlighed eller vores jeg. Vi kan have oplevet at blive angrebet på den vi er. Og lukke mere og mere ned for at passe på os selv. Prøv at tænke på den farve, der falder dig ind. Den farve, der kunne være der, hvor det spænder til. Og den farve, du lige umiddelbart kommer til at tænke på. Prøv at se, om du kan forestille dig, hvordan den farve, den flyder ud fra det her sted. Og hvis det er svært at forestille sig overhovedet noget kan flyde der, så ryk lidt nedad. Måske kan du mærke det i maven i stedet for, eller i hjertet. Så mærk, hvad det er for en farve, du fornemmer her. Hvis du ikke så godt kan forestille dig en farve, så hvad er det for en fornemmelse? Så hvis det føles som enten god fornemmelse eller en dejlig farve, så forestil dig, hvordan den her fornemmelse eller farve, den ligesom udvider sig på sådan en rigtig dejlig, blød og god måde. Så den udvider sig og bliver større og større. Og samtidig er der også hjælp for energierne og den her store, brede lyssøjle af fuldstændig klart
lys, der kommer og hjælper os alle sammen opfra og ned og nedefra jordens kerne og op. Vi sidder ligesom alle sammen sådan en bred søjle af helende energi. Så både den farve, du selv har mærket, og den hvide farve, den brede søjle af guddommelig lys, det breder sig nu og fylder hele vores krop. Og bliver ved med at udvide sig og fylder nu hele det rum, vi sidder i, hver for sig. Det vil sige, at det er et kæmpe, kæmpe område allerede. Måske hele Danmark. Og måske endda hele verden, hvis nogen lytter med et andet sted fra. Jeg ser i hvert fald for mig, at hele jorden nu er oplyst af den her helende energi. Og måske vil den her stramme fornemmelse i mellemgulvet og solar plexus, måske vil den føles mere blød nu. Energien går stærkt. Det går hurtigt. Lige pludselig blev hele navlen og ned udvidet fuldstændig, og der er sådan en følelse af både lethed, men også sådan en virkelig groundende fornemmelse, sådan en jordforbindelse og sådan en behagelig tyngde, en tryghedstyngde. Og vi kan mærke, at vi virkelig er plantet trygt og godt her, hvor vi sidder lige nu. Og nedenunder os, der er der bare så meget kontakt med naturen og jorden. Og jordens energier, der hjælper med at balancere os sammen med det guddommelige lys. Og nu vil jeg tror ikke, jeg vil sige noget lige det næste sådan stykke tid, så kan man bare sidde og mærke den her fornemmelse. Og lade tingene ske inde i os. Der er som om der er en masse, der bliver rykket rundt og rykket på plads. Der er sådan en hjerteenergi, der udvider sig uendeligt og bliver kæmpestort. Energien, den omfavner alt. Og der flyder kærlighed ind i alt.
og imellem hinanden. Og til hele menneskeheden. Alle mennesker, der hvor der er brug for healing og balance og lys og optimisme og kærlighed. Mærk, hvordan det også kommer til dig. Fylder din krop op, dit hjerte, din sjæl. Og der kommer sådan en lethed. Sådan en lethed, der nærmest får mig til at smile og sådan fnise lidt indeni. Jeg får sådan en fornemmelse af, at der nu kommer fysisk healing til vores kroppe, og præcis der, hvor vi har brug for det. Det er begyndt at prikke lidt der, hvor jeg plejer at have et mundsår. Det har godt nok ikke været der i år, eller meget længe. Men der, hvor at der er nogle ting, der er i gang med at hele hos jer. Sår, rifter, store sår, mindre sår, operationer. Der går de åndelige læger i gang med at speede den her healing op og sende lys og fornyelse ind i cellerne. Præcis der, hvor der er brug for det. Det kan også være spændinger i muskler og sener og led, bindevæv. Der, hvor der er brug for det. Det er som om, der bliver blødt op i vævet. I alle hudens 7 lag. Det kan godt være, det kommer til at klø der, hvor der bliver healet, så bare klø igen. Jeg kan mærke, det kribler rundt omkring. Når man klør sig, så kommer der også blod til området, så der kan skiftes celler ud. Der går ikke så lang tid, inden vi slutter af, men den her healing, den fortsætter det næste døgn. Særligt i nat, hvor du bare slapper af og giver slip. Men det kan sagtens være, at du kan mærke forandringer og kriblen og forskelligt i løbet af det næste døgn. Det er helt som det skal være. Det er healingen, der integrerer. Du kan også sagtens fortsætte med at ligge eller sidde og modtage healingen. Men vi runder af om lidt. Men fornemmelserne i kroppen og i sjælen kan du sagtens sidde og nyde længere tid, selvom den her video stopper. Så vil jeg takke de åndelige læger, for hjælperne, for healerne, for energien og lyset. Takke for at være med i dag. Så vil jeg også takke dig, der er med.
så spontant. Og hvis du ser med på replay, så virker energien stadig. Og du kan sagtens se den her igen, selvom du har været med nu. Der kan sagtens være nye ting hver gang. Jeg slutter af med at lukke af for energien, så ikke I svæver rundt og ikke kan komme til jer selv. Nu lander vi fuldstændig. Mærk, hvordan vi sidder tungt, eller ligger tungt på underlaget. Og så kan vi lige tage et par dybe indåndinger for at komme tilbage til rummet. Og blinke øjnene åbne. Og nu er det sørme blevet mørkt i mellemtiden, kan jeg se. Hvis du har lyst til at skrive noget i kommentaren, så gør endelig det. Det var også lidt længere, end jeg lagde ikke mærke til klokken, men tak fordi du var med. Nej, hvor er det mørkt nu. Så læser jeg lige her, hvad der står. Tak for dejlig healing. Mærkede mine læber stramme helt op, indtil du sagde, at nu blev det forløst. Dejligt, og mærker den dejlige jordforbindelse. Ej, hvor godt. Tak for det, Anne-Sophia. Og tak, Trine, for at være med. Og tak, Nora Sofia. Og tak, Hanna. Hvor hyggeligt I er med. Det er længe siden. Og tak, Simone. Hvor dejligt. Så vil jeg bare ønske jer en skøn aften fortsat, og sov godt. Og vi ses måske en anden gang til noget spontant. Så have det rigtig dejligt. Hej hej.